os ud. Jeg skal nok. Victor! Fyr! Stop, I svin! Eller tag fødderne! Nu kommer Ole Lund Kirkegaards fantastiske fortælling. Det gigantiske, fantastiske og utrolige circus Bardini er kommet til byen. Gæt så, hvem der skal optræde. Så skal Pølse være en rigtig cirkushund. Over, hvad er han for en? Hvad mener du? Min storebror siger, at der er løver i byen, og at det er, de spiser børn, som er der, der hedder Louis. Hvad? Og jeg hedder Louis. Nå, stum, frø eller tæs, kom nu, kom nu, kom nu. Ved du hvad? Så spiser jeg din... ORLA FRØSNAPPER i Super 3D. Jeg er god til at få idéer. Ja. Har du set nogle løver? Ja, der er masser, de er alle vejen. Ja, rigtigt. Jeg tror faktisk, det er en rigtig dårlig uigennemtænkt og risikofyldt idé, det her. Han kan da umuligt kende os. Altså, lærer du aldrig, Victor. Vi har snakket om lige netop sådan noget her. Det er dumt. Damer og mænder, nu skal jeg vise jer det sindssygste, farligste nummer i verden. Dødsboksen! Dødsboksen? Ole Lund Kirkegaards ORLA FRØSNAPPER. Se den i biograferne 1. juni. Eller også kan du overnære dit løvebur med en bøf i næbet!